i denne uge. Har din kone stadigvæk fnat? Hvad? Har du set min nye hat? Esben, Ebbe og Anders er i denne programserie taget på tur for at finde de sjoveste og mest skakkede biler, som er til salg på bilbasen.dk. Kom så. Det er din tur, Esben. Du skal vælge kategori. Ja. Yes. Har du noget? Money. Must be funny. Antal højfælde. In a rich man's world. Kom nu. Lommen fuld af guld. Guldfælge. Og en whisky, der slår særlig. Bring det whisky beholder. Det er prisen. Du skulle da jyde. Lortekategori. Vi skal have en mega høj nypris på bilen. 798.600. Da den her var ny, der kostede den 1,9 million kroner. 3,3 millioner for en Maserati. Nej. Nej. Ja. Nej. Jeg gider ikke. God tur, Ebbe. Det her, det er kraftedeme med noget andet, end at køre jazz. Det kan jeg godt love dig for. Hvad så, Esben? Sådan en Maserati. Det er sådan en familieudgave af en Ferrari, ikke? Præcis. Uden bagsæder. Uden bagsæder, ja. Det eneste, der er en Ferrari, det er motoren. Derudover er det bare en dyr bil. Skiverne koster jo 200.000 som reservedel, ikke? Men det er også det, der tæller. Du skal have et virkelig godt argument for at overbevise mig om, at det her det er verdens mest fantastiske bil. Jamen, lad os gå ind og finde det argument. Ej. Kæft, hvor er den flot, hva'? Spørger du også, om vi synes, den er flot? Jeg konstaterer. Hold kæft, hvor er den flot. Maserati MC Stradale opstod, fordi kunderne ønskede sig en mere racet udgave af Gran Turismo-modellen, som skulle være hurtigere og lettere end den normale udgave. Da modellen var klar i 2011, havde den fået carbonsæder, kulfiberkeramiske bremser, smidede fælge, flere luftindtag, mere downforce og højere topfart. Vægten var reduceret med 110 kg. Har I bemærket håndtagene? Det er lidt geeky. Der er jo to dele i håndtaget. Du skal trykke på den forreste for at køre ruden ned, og så den bagerste for at åbne. Hej! Og det italienske, det går aldrig i stykker. Men der er også et eller andet ekstravagant over det. You have to press two buttons to get into the car. Prøv at se sideblink. Det er sådan en blink, man købte, når man i gamle dage skulle importere amerikanerbiler. Så gik man ned og købte den der for 3 kroner. Ja. Du tror ikke, det er sådan nogle spir, der kører ud, så ham, der kører Audi ved siden af, han får krøllet sin forskærm? Jo, helt klart. Prøv lige at åbne ned til makrallen. Vi ser det ned. Vi ser makrallen. Det lyder forkert. Siger du sådan derhjemme? Jeg undlader at gå videre den vejen. Kan vi få sparket liv i svinet? Munding. Hvor du fremover kan se gratis tv her på kanalen, så har vi Mercedes-Benz Certified med som sponsor. Her er en Mercedes, og her er manden, der ejer den. Han har brugt sin Mercedes til lidt af hvert, og nu vil han gerne sælge den til ham her. Er det Mercedes? Kan I klare en brugt bil, som ligner og føles som en ny bil? Ja, og så er det selvfølgelig 24 måneders fuld garanti, som vi har købt en ny bil. Jeg kommer med det samme. En Mercedes-Benz Certified er testet efter Mercedes forskrifter, har kørt maks 150.000 km og har 24 måneders nyvårs garanti. Hold da op, det lyder som om, der er noget sprang i luften. Wow. Du kan kritisere italienerne for mange ting, men de deler med de motorer. MC Stradale benytter en 4,7 liters V8 motor og synger smukkere end Danmarks Radios pigekor. Og gearkassen, en normal gearkasse med automatkobling, opleves nærmest brutalt hurtigt. Ligesom hele bilen giver en yderst raceragtig og meget støjende køreoplevelse. Nu står der en Maserati på, men det er jo en, vildheden, en Maserati Ferrari co-produktion. 450 heste. 50 heste mere end standardversion. Jeg kan aldrig huske sådan noget. Du er min chef. Skal du vide mere om bilen end mig? Nej, det er nok det, jeg ikke skal. Prøv at se her, det er sjovt. Jeg har en dyr bil, ikke? Det er så banalt at lige sætte en gummiliste på der. Vi sparer lidt gummi rundt omkring, ikke? Jo, jeg har sgu sparet rigelig gummi med 4 børn. Altså, når det er så sagt, ikke? Jeg synes, den er pænt bygget. Jeg synes, den er ny. Den er altså 6 år gammel. Han har nok heller ikke stået på gaden inde på... Den har stået værre sted det meste af tiden. Det lyder ikke værst. Er det mig, der er jyden? Den der lyd får du ikke ud af en turbomotor. Du kan simpelthen ikke få det der vrel med. Når du tager en i en ny Maserati Lavante, ikke? Og det lyder jo som en symaskine, ikke?
den her Sirius som en Maserati skal. Må godt være, Esben. Tak. Kom med. Der er nogle bagsæder, jo. Så må I øsle sten, saks, papir, hvem der skal sidde bag. 1, 2, 3, nu. Æbleskin med bagsæde, det er vildt godt. Jeg kan ikke lide at være til grin. Du er ellers så god til det. Here you are, my friend. Eh? There's plenty of room in the cabin for you. Det er jo en fysisk umulighed at være der. Au. Oh. Oi, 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 oi. Der er der rigeligt med plads der. Sidder du godt? Ja, jeg sidder perfekt. Det er ligesom en hund, der sidder og kigger ud af sådan en kattelem. Ej, det, jeg kommer aldrig ud. Nå, men god tur. MC Stradale. Er vi klar til at køre, Esben? Det er vi. F for en bomber. Ej, det er ikke en bil, der er beregnet til den københavnske trafik, det her. Der var lige et slag i nyrerne. Man skal lige spænde i lukkemusklen her. Men det er jo sådan en bil, der skal køres med åbne vinduer, Esben. Det er det. Skal vi ned i tunnelen? Hold nu kæft, endet, mand! Man kan ikke høre, hvad man selv siger. Nej, men du er da blevet lidt tyk, er du ikke det, Anders? Hvad? Ja, du er sindssygt. Er din kone stadigvæk fnat? Hvad? Har du set min nye hat? Der er bygget 500 styks af den enestående Maserati, som vi fandt hos Car Performance i Københavns Nordhavn. Du kan f.eks. sæsonlise bilen, køre den om sommeren, lad den holde stille om vinteren. Det koster 150.000 i førstegangsydelse og ca. 6.000 kr. Per måned derudover. Dertil kommer forsikret mekanisk garanti på ca. 2.500 kr. Om måneden. Så det er ikke nogen billig fornøjelse. Tilsvarende brugt Maserati koster omkring 550.000 kr. I Tyskland.